Lars Løkke Rasmussen, bare for at komme i gang. Tre hurtige ja-nej-spørgsmål. Klassisk disciplin. Kommer finansloven i hus? Ja. Det er du sikker på? Ja. Er du sikker på, at alle de mennesker, der bliver berørt af dit og regeringens nylancerede kontanthjælpsloft, kan klare sig for de penge igennem? Ja, og det er jo ikke det samme som, at de synes, det er en god idé, men ja. Du kom i dag med nogle nye garantier omkring folkeafstemningen den 3. december om vores retsforbehold. Kom de garantier, fordi du er bange for at tabe afstemningen? Nej, men jeg er ikke bange for, at debatten ikke kommer til at handle om det rigtige, så det kan blive lidt sværere, end det kunne blive, hvis debatten handler om det, det burde handle om, nemlig at Danmark skal blive i Europol. Hvorfor kom du med den garanti? Jamen fordi, at jeg kan jo fornemme på debatten, at der er nogen, der gerne vil have debatten om folkeafstemningen til at handle om noget, den ikke handler om. Debatten om folkeafstemningen skal jo handle om det, som vi skal stemme om, nemlig skal vi ændre vores forbehold til en tilvalgsordning. Og de partier, der har indgået en aftale, har helt præcis sagt, hvad er det, vi skal tilvælge. 22 retsakter. Det vigtigste af det hele, vi skal blive Europol, vi skal bekæmpe menneskehandel, vi skal bekæmpe pædofiliringe, grænseoverskridende kriminalitet. Vi skal derimod ikke være en del af en fælles asyl- og udlændingepolitik i EU. Det har vi meget, meget klart sagt. Partierne har fået gensidig veto. Jeg har sagt, Mette Frederiksen har sagt, det kommer aldrig på tale. Ikke desto mindre, så er der nogen, der gerne vil skabe et indtryk af, at der ikke glidebane, ender det ikke med, at vi også kommer med i det. Og for at fjerne den sidste rest af tvivl, der siger jeg så, at hvis man forestiller sig det helt teoretiske, at man om nogle år havde en situation i Folketinget, hvor der var et flertal, der sagde, lad os være med i den fælles asylpolitik, så har Venstre et veto. Det vil vi aldrig nogensinde ophæve, uden at der har været en folkeafstemning først. Og jeg er glad for, at Mette Frederiksen har fulgt op og sagt det samme, og det betyder jo, at så burde den tvivl være afklaret. Men bliver den garanti, som du nu har givet, bliver den skrevet ind i det lovforslag, danskerne skal stemme om, så det også ligesom er, skulle jeg sige, juridisk gældende, den garanti? Jamen for min skyld ingen alarm. Altså det er ikke det, der er så afgørende. Altså fordi der er jo en lang dansk tradition for, at man kan have tillid til politiske aftaler. Altså når vi overhovedet skal stemme, så er det fordi, der siden tid blev lavet et nationalt kompromis, da vi gik med i Maastricht, eller Edinburgh-erklæringen. Det er jo ikke noget juridisk gældende dokument. Det er en aftale med nogle politiske partier, hvor man sagde, at vi har fire forbehold, og Danmark ophæver ikke de forbehold, uden der har været en folkeafstemning. Det har man jo kunnet stifte ret på, altså nu i 30 år, så man kan sådan set godt have tillid til politiske aftaler. Men der er vel stadigvæk nogle områder tilbage, hvis nu din garanti i dag er Mette Frederiksens kvittering for det omfattede EU's asyl- og immigrationspolitik. Der er jo hele retsområdet, hvor der er jo en række såkaldte retsakter, altså områder, hvor Danmark har valgt at stå udenfor. Vil du også give en garanti for, at hvis man går ombord i nogle af dem, så skal vi også til folkeafstemning? Nej, altså garantien går på det, garantien går på. Det går på asyl- og udlændingepolitikken. Så der kan godt være en glidebane på de andre områder? Jamen, det er ikke spørgsmål om glidebane. Altså, vi har jo gået de her retsakter igennem og sagt, at det er klogt at være med i 22 af dem. Det har vi meget præcist sagt. Og så har vi også aftalt nogle spilleregler for, at hvis man skal med i noget mere, det der allerede eksisterer, hvordan skal det så foregå? Så skal man hen over et folketingsvalg. Det vil sige, at vi skal altså, inden vi går til folketingsvalg, sige til vælgerne, hvis I stemmer på os igen, og vi har magt, som får magt, som vi har agt, så skal I vide, at den og den regel, den vil vi også tilslutte os. Men jeg tror, at det, der skaber usikkerhed, det er, kan man forestille sig, at når Folketinget får, kan man sige, bemyndigelsen til at kunne melde sig beslutningskompetencen. Ind, ja, beslutningskompetencen, kunne der så pludselig sidde folketingsflertal og sige, jamen lad os da være med i en fælles asyl- og udlændingepolitik? Nej, det kan der ikke, fordi partierne har gensidig vetoret, og vi har meget klart sagt, at vi ikke vil være med. Og nu skaber jeg så bare den yderligere garanti og siger, at selv hvis det så teoretisk skulle opstå, så skal der altså være en folkeafstemning før. Tror du, det er hele den her flygtningekrise, der har præget både den danske og hele den europæiske dagsorden gennem nogle uger eller nogle måneder efterhånden, er det den, som i dine øjne i et eller andet omfang har forplumret debatten, og den, der får dig til at komme med garantien i din tale i dag? Jamen, jeg ved ikke, om debatten er forplumret. Altså, det er jo et forsøg på præventivt at sørge for, at den ikke bliver forplumret. Men der er jo ingen tvivl om, at det pres, der har været på Europas grænser, som jeg også adresserede i min tale her i dag, som vi skal gøre noget ved, det spiller der ind, og det gør det da bare endnu vigtigere at sige, at det er altså ikke det, vi stemmer om den 3. december. Man kan så sige, at der er den relevans, at Europol jo også er et stærkt værktøj, når vi nu skal dæmme op for de her flygtninge- og migrationsstrømme. Når vi for eksempel har rimelig sikker viden om, hvem er det egentlig, der krydser over de danske grænser. Er der nogle af dem, der ikke gør ophold i Danmark og søger asyl, men tager videre til Sverige eller Norge, som er nogen, man virkelig skal passe på, så hviler det jo blandt andet også på informationer fra Europol. Så vi skal jo bruge Europol, og vi skal blive Europol, også for at kunne have et stærkt våben i det her problem, vi er midt i nu.
Og nu kom vi ind på, på hele flygtningeområdet, som har fyldt meget af dine første 100 dage som statsminister. Du sagde lige efter din tiltrædelse som statsminister, at du gerne vil måles på, at der på sigt kommer færre flygtninge til Danmark, end før du overtog regeringsmagten. Vil du stadig gerne måles på det? Ja, for ellers havde jeg jo ikke sagt det. Tror du også, det bliver opfyldt? Jamen det tror jeg, og det håber jeg. Altså, Grund til at spørge, fordi du sagde i et pressemøde for en måneds tid siden, at der findes ingen, man kan opsætte nok så mange nationale værn og regler, det vil ikke betyde noget for tilstrømningen, det kræver en international europæisk løsning. Er det så ikke ligesom en slags tilståelsessag? Nej, jeg tror ikke, jeg sagde det helt sådan. Jeg sagde, at man kan gøre alt muligt. Hvis ikke man også får løst det der i Europa, så kan man jo ikke komme helt fri af problemet. Det er jo ikke det samme, som man ikke kan gøre noget. Altså, vi har jo gjort noget. Ikke? Vi har lavet en integrationsydelse, der følger op på den stramning, vi lavede sammen med den tidligere regering. Det er formentlig jo en af grundene til, at vi altså lige nu her, hvor du og jeg sidder og taler sammen, har færre, der har søgt asyl i Danmark, end sidste år. Selvom presset, lidt færre. Men færre. Selvom presset på Europas grænser er større, end det var sidste år. Så det betyder noget, hvad for nogle opholdsvilkår, man stiller op. Og vi strammer jo yderligere. Altså, det er jo derfor, vi går og lavede en aftale omkring statsborgerskab. Vi vil senere på efteråret lægge regler frem til forhandling om opstrammede familiesammenføringsregler. Vi tager hul på anden fase, det med integrationsydelsen, så den også kommer til at omfatte folk, der bor i Danmark, men ikke har boet her så længe. Så vi strammer jo op på nogle opholdsvilkår. Når jeg siger, at jeg gerne vil måles på det, så stiller det jo krav til, at vi også arbejder på den internationale scene, fordi det er bare sådan, at jeg kan ikke løse den her opgave alene med danske værktøjer. Hvis vi skal løse den her opgave, så skal der ske noget i Europa. Europa skal blive bedre til at sortere migranter fra flygtninge og returnere dem, der ikke har noget lovligt opholdsgrundlag til de lande, de kommer fra. Det er jo noget af det, vi arbejder med i Danmark. Der skal vi jo bruge en dansk stemme til at få EU til at gøre det sammen, bare for at give et eksempel på det. Og derfor tror jeg da på, at i kombination med det, vi gør herhjemme, og den måde, Danmark deltager i den her diskussion på i Europa, hvor realismen er ved at gå op for folk. Altså, så det man så for 4-5-6 uger siden, som var sådan lidt, halleluja, nu åbner vi dørene, det er jo erstattet af en ny alvor, hvor mine kolleger i Europa jo også godt ved, at når UNHCR siger, at der måske kommer 1,4 millioner til Europa i år, så er vi nået smertegrænsen. Det kan vi ikke håndtere. Men jeg skal bare forstå dig ret, når du siger, at de strammede opholdsvilkår betyder, at der kommer færre flygtninge, eller er medvirkende til, at der kommer færre flygtninge. Er det så en succes set med dine øjne, når 10.000 vis af flygtninge, skulle til at sige, i hvert fald op mod 15.000 flygtninge, der er kommet til Danmark gennem de sidste halvanden to måneder, at langt, langt de fleste rejser videre til Sverige. Er det så en succes for dansk udlændingepolitik, at de ikke ønsker at blive i Danmark, set med dine øjne? Altså op imod billedet, hvor det står klart, at mange ikke kun flygter fra noget, men også flygter til noget. Der er det da et udtryk for, at vores opstramning af rammevilkårene har virket. Opholdsvilkårene har virket. Når der er en række mennesker... Altså, jamen, er det en god ting, at de rejser videre til Sverige, jamen, at de ikke bliver her? Jamen, det er ikke et spørgsmål om, hvor de rejser hen. Det er en god ting for Danmark, at vi ikke får flere flygtninge, end vi kan håndtere. Det handler om at finde et balancepunkt, hvor vi tager vores del af ansvaret, men omvendt ikke tager så meget på os, at vi ikke kan løse problemet. Og vi har massive integrationsproblemer. Efter et år er det kun 1 ud af 10, der arbejder. Efter 4 år, der er det en fjerdedel. Det er under halvdelen, omkring halvdelen af dem med ikke-vestlig baggrund, der har været i Danmark i 10, 20, 30 flere år, men Lars Løkke Rasmussen, som er i arbejde. Det er jo integrationsproblemer. Alle vestlige, eller de fleste af de vestlige lande, i hvert fald i Europa, også står, det står Tyskland også med, det står svenskerne også med. Alligevel er det der, de søger hen, fordi vi meget klart har signaleret ovenikøbet, også i annoncer i libanesiske aviser, at her er der altså ikke rart at være. Det er ikke et spørgsmål, der ikke er rart at være. Altså, det er et spørgsmål om, hvad er det for nogle vilkår, vi tilbyder. Vi tilbyder anstændige vilkår. Jeg er statsminister i Danmark. Jeg har et ansvar for Danmark. Vi har massive integrationsproblemer. Vi har også indrettet et samfund, som er meget anderledes end så mange andre, også nogle europæiske lande, hvor vi har en høj grad af social sikring. Altså, når man er her, så er man her som udgangspunkt efter kort tid på lige vilkår med os andre. Med fri adgang til uddannelse, med gratis sundhedsbehandling, med et højt kontanthjælpsniveau og andet. Det presser vores velfærdsmodel, hvis vi får for mange ind, som vi ikke får ordentligt integreret. Og når vi er i en situation, hvor det altså kun er en tiendedel, der er i arbejde efter et år, og altså halvdelen
der er i arbejde efter en generation, så skal vi have gjort noget ved det. Og der betyder antallet noget. Det er jo ikke ligegyldigt, om der kommer 5.000, 10.000, 15.000 eller 20.000. Og derfor siger jeg helt åbent, sagde jeg også min tale i dag, at når vi har lavet en integrationsydelse, så er det da blandt andet, fordi vi gerne vil have lidt mere rimelighed, og fordi vi ikke ønsker, at der er nogle opholdsvilkår i Danmark, som er meget mere attraktive. Men svenskerne og tyskerne ønsker vel også en form for rimelighed. Altså, de kommer fra Tyskland, rejser videre til Sverige. Der er vel også en eller anden international solidaritetsbalance. Ja, altså, den internationale solidaritetsbalance skal jo ikke løses ved, at vi bare lader folk søge op igennem vores lande. Den skal jo løses ved, at vi får gjort noget ved det her problem. Den svenske statsminister må jo selv forklare, hvad det er for en udlændingepolitik, man har ført i Sverige gennem en generation, som er anderledes end den, vi har ført i Danmark. Det må han forklare. Jeg skal forklare vores politik. Og vores politik er den, at vi vil gøre noget mere for at løse problemet helt grundlæggende, fordi Europa kan ikke håndtere, hvis vi år for år har altså en million eller flere, der vil ind i Europa. Det kan vores samfund ikke holde til. Du nævnte tidligere lige også før omkring integrationsydelsen, altså den kendsgerning, at man har skruet væsen ned for det månedlige beløb, som flygtning eller asylansøger og flygtning, der kommer her til landet, får. Så vi gerne bruge til en trædesten op til at snakke om det her. De store valgløfter om, det bedre skal kunne betale sig at arbejde. Det handler det jo blandt andet om. Det gjorde det kontanthjælpsloft, det præsenterede i sidste uge også, hvor man også skruer ned for de månedlige ydelser, hvis man rammer det et samlet overførselsindkomstloft som familie. Hvorfor skal man piske dem, der har mindst i forvejen? Jamen, det handler ikke om at piske nogen, og det er jo heller ikke dem, der har mindst. Altså, fordi det, der springer i øjnene, det er jo, at vi har lavet et system, hvor man altså sammensat med forskellige ydelser, fordi vi piller jo ikke ved kontanthjælpen overhovedet. Vi tager ikke så meget som en øre fra kontanthjælpen. Men der er en situation, hvor man, hvis man er på kontanthjælp og får en række andre ydelser også, så kan de lagt oven på hinanden, altså nå et niveau, der modsvarer det, som folk går på arbejde og tjener. Og det synes vi ikke er rimeligt. Vi synes, der skal være en forskel på at arbejde og ikke arbejde, og det er derfor, vi lægger et samlet loft over, for at sikre, at der også for et kontanthjælpsægtepar er en gevinst ved at arbejde. Og så følger vi det op til foråret med skattelettelser. Det er jo vores ambition, at vi ligesom skruer to veje. Og det vender jeg tilbage. Så jeg bare lige høre, fordi kontanthjælpsloftet, man inddrager al ferie for folk, der er på kontanthjælp. Man siger til dem, I skal arbejde mindst 225 timer om året med et eller andet for overhovedet at gøre jer fortjent til kontanthjælpen, og i øvrigt bliver kontanthjælpen væsentligt mindre. Nej, kontanthjælpen... Nej, ikke, undskyld, den samlede, hvis du rammer loftet. Ja. Jeg er med på, undskyld. Ja. Men at du mister indkomst, hvis du rammer et loft, det er vel pisk. Det er vel en meget hård sanktion over for folk, der i hvert fald, kan vi vel godt blive enige om, ikke har ret meget, hvis du er på kontanthjælp. Jamen altså, ikke har ret meget. Altså... Hvis man ikke har ret meget, så rammer man jo ikke loftet. Altså, dem, som mærker det her loft, det er dem, der er i en situation, hvor de med kontanthjælp og en række andre ydelser når op på samlet set og få noget, som altså, begynder at svare meget præcist til det, man kunne få, hvis man arbejder. Og det er der altså i tusindvis af danskere, der går på arbejde hver dag, uden at have mere end det der loft. Men ifølge jeres eget regnestykke, så giver det her 650 siger og skriver 650 flere i arbejde. Synes du, det er en tilstrækkelig gevinst for et, tror jeg, hvis man spørger kontanthjælpsmodtagere, ret indgribende initiativ på folks hverdag på kontanthjælp? Ja, for mig er det et spørgsmål omkring rimelighed. Og der skal være en rimelighed, der knytter sig til det kapital til arbejde. Og så kan det her loft jo ikke vurderes alene. Det her loft skal jo vurderes op imod det vi så også gør, det vi allerede har gjort med integrationsydelsen. Vi kunne have lagt integrationsydelsen op sammen med kontanthjælpsloftet, og så var tallet blevet større. Ikke? Det skal vurderes op mod det, og det skal også vurderes sammen med, at den anden halvdel af mønten, det er jo, at vi til foråret skal i gang med at diskutere skat, og der vil vi jo gerne give en skattelettelse til folk med små arbejdsindkomster. Hvor meget skal skatten sættes ned? Ja, det vender vi tilbage til i foråret. Det vi har gjort nu, det er vi jo med det lovforslag, vi har vedtaget med integrationsydelsen, sådan at folk, der kommer til Danmark, får, hvad der svarer til det, vi giver vores egne unge i SU. Og kontanthjælpsloftet, der begynder vi vel at have noget, der ligner allerede de to ting lagt sammen, en lille milliard kroner. Og det er jo så starten på den diskussion, vi skal have i foråret om en skattelettelse. Jeg vil bare gerne forstå. Du vil gerne sænke skatten for danskere, der er i arbejde. Det er korrekt forstået. Det er rigtigt forstået. Hvordan gør man det? Ja, det gør man jo ved at sætte skatten ned. For alle? Nej, altså ikke nødvendigvis. Det er jo det, vi skal vende tilbage til i foråret. Altså ikke for alle, fordi hvis man satte skatten ned for alle,
så vil man jo ikke få det, vi gerne vil have, nemlig at der skal være en større gevinst ved at arbejde. For alle, der så det handler jo om at gøre noget for folk, der er i arbejde. Og vi har fokus på dem med de små indkomster. Det er det ene fokus, vi har. Så har vi også sagt, at i den anden ende af skatteskalaen er der også en udfordring, der handler om folk med, hvad kan man sige, gode, men ikke ekstravagante lønninger. Dem, der er stor international konkurrence om. Kemiingeniøren, IT-ingeniøren, ham hende, der arbejder på en dansk virksomhed, men altså lige så godt kunne arbejde i Sverige, eller Tyskland, eller Polen, eller Holland. Folk, der måske tjener, hvad ved jeg, altså 600, 700, 800.000, der vil vi også gerne gøre noget. Og så jeg forleden dag, at du nævnte muligheden af, omkring den anden ende af skalaen, som du kender, altså det, der kalder topskatteområdet, der er det sådan i dag, at man omkring, når man rammer de 450.000 i årlig indkomst, så skal man til at betale en ekstra skat, det der hedder topskat. Den kunne du godt lege med tanken om, den grænse at sætte den helt op til 750.000 kroner. Jeg tror mest, det er børsen, der legede med den tanke. Altså, jeg forsøgte at argumentere, hvorfor vi også er optaget af en topskat-diskussion. Og så siger jeg bare helt åbent, at for mig er topskat-diskussionen jo ikke sådan en ideologisk diskussion, altså det er ikke sådan borget af en eller anden tese om, at samfundet er ondt, hvis man skal aflevere mere end halvdelen eller noget sådan. For mig er det egentlig en rimelig praktisk iagttagelse af, at der er nogle mennesker, som har gode lønninger, uden de ekstravagante. Altså jeg snakker ikke om den der CEO, der tjener 20 millioner om året. Jeg taler om altså ganske almindelige mennesker, der tjener 600.000, 700.000, 800.000 og udfylder nogle funktioner i vores erhvervsliv, som der er hård international konkurrence om. Og som danske virksomheder er svært ved at rekruttere. Folk, der også har et mindset, hvor de godt kunne finde på at slå sig ned i et andet land. Det er det forsøgt at sætte fokus på og sige, at det er derfor, vi gerne vil gøre noget ved topskatten. Så tror jeg, det var børsen, der lidt for egen regning sagde, at det kunne man gøre sådan og sådan. Og nu kan jeg se, at der så er aviser i dag, hvor man kan slå op og se, hvad tjener man på Løkkes skattemodel. Jeg har ikke fremlagt nogen skattemodel endnu. Men du har også beskrevet i regeringsgrundlaget, at der er en ambition om, ikke at hæve topskattegrænsen, men rent faktisk at sænke procenten, hvorved man bliver beskattet. Kan du forstå, hvis der sidder nogen derude og tænker, at nu vil han gøre det billigere at være rig, fjerne erhvervsbeskatningen, det skal i finansloven, mens at kontanthjælpsmodtagere og flygtninge, de skal have med pisken. Kan du forstå den tænkning, hvis der skulle sidde nogen og tænke det ude i virkeligheden? Ja, altså hvis man lægger det sådan op, som du gør, så kan jeg da godt forstå tænkningen. Og så håber jeg så bare, at jeg er i stand til at trænge igennem med mit budskab, som jo grundlæggende handler om, at vi skal passe på Danmark og sikre, at det hænger sammen. Også om 5 år og 10 år og 15 år. Og det kræver flere ting. Altså, det kræver altså, at vi får flyttet flere danskere fra offentlig forsørgelse ind på arbejdsmarkedet. Fordi ellers kan det ikke hænge økonomisk sammen. Det kræver, at vi sørger for, at vi passer på vores virksomheder, som er dem, der tjener penge hjem til Danmark. Det kræver, at vi passer på danske værdier. Altså, ja, vi har en dør stående åben, men den står ikke på vid gab. Fordi hvis den står på vid gab, så kommer det til at knibe med det danske sammenhold. Vi skal kunne følge med integrationsmæssigt. Det er jo de overvejelser, der ligger bag. Og det er dem, jeg står for. Det er også dem, jeg er gået til valg på. Og derfor burde det jo egentlig kunne overraske, at det er også den politik, vi forsøger at gennemføre. Om nogle ganske få uger, så kommer Dagpengekommissionen, den såkaldte Dagpengekommission, med et forslag til et nyt dagpengesystem. Det er jo et dagpengesystem, som du selv har stået fader tilbage i sommeren 2010. Du siger i talen i dag, at du grundlæggende faktisk synes, at reformen er fin, som den er. Hvorfor skal den laves om? Jeg siger, at den grundlæggende er fin, og jeg står ved den. Så er det fordi, hvis vi ikke har lavet den reform, og nogle andre reformer, vi lavede sidst, jeg var statsminister, som andre var imod, så ville vi mangle mere end 40 milliarder kroner hvert år til velfærd. Altså, så var det en helt anden åbningstale, jeg skulle have holdt i dag, altså om, at vi skulle lave massive nedskæringer på sundhedsvæsenet, eller hvad det nu skulle være. Så derfor er det nogle fornuftige reformer, vi lavede. Det er jo ikke det samme som, at de er perfekte. Hvad er du utilfreds med ved dagpengesystemet? Jamen, altså, jeg har jo blandt andet selv peget på, at vi måske med fordel godt kunne skrue det sammen, så der kom en stærkere tilskyndelse også til at tage jobs af kortere varighed. Og jobs, hvor lønnen ikke er alt for høj, fordi der er nogle mekanismer i det her dagpengesystem, der betyder, at man måske kan være tilbageholdende med, hvis man får tilbudt et job, man på forhånd ved, det er kun 2 måneder det her. Altså, kan det så rent dagpengeteknisk egentlig betale sig at tage det, eller er risikoen for, at når man så glider tilbage på dagpenge, så har man samlet set tabt? Der er sådan nogle ting.
Det vil vi da gerne have kigget på. Kan det lade sig gøre, den her øvelse, hvor du øger fleksibiliteten i virkeligheden, sådan hører der i dagpengesystemet, kan det lade sig gøre, uden at pumpe flere penge ind i selve det store dagpengesystem? Altså, at det bliver dyrere. Kan det lade sig gøre? Ja, det vil jeg mene, og det er jo i hvert fald det, der ikke bare er mit udgangspunkt, men også den tidligere regerings udgangspunkt. Det er jo den tidligere regering, der nedsatte dagpengekommissionen og sagt meget præcis, I har den ramme, der findes, den skal ikke være større. Så det er jo den opgave, dagpengekommissionen har fået, og jeg håber jo, at de leverer et svar på det. Men vil du i yderste fald være klar til at bruge lidt flere penge på dagpengesystemet, end man gør i dag? Ja, det er ikke mit udgangspunkt. Altså, mit udgangspunkt er, at der er bestilt en løsning, der skal holde sig inden for den økonomiske ramme. Det er ikke mig, der har bestilt den. Det er den tidligere regering med Socialdemokratiet i spidsen. Og derfor håber jeg, at der kommer sådan et bud fra dagpengekommissionen. Og hvis det kommer, så håber jeg også, at vi hurtigt kan lave en bred politisk aftale om det. Fordi først og fremmest synes jeg måske, det er vigtigt, at der kommer ro omkring det her. Fordi at den uro, der er omkring dagpengereglerne i sig selv ligesom er ødelæggende også for den politiske debat. Der er også tegnet et billede af, at alle ligesom falder ud, men altså de fleste falder ud, fordi de får et arbejde, altså, eller kommer i uddannelse, og det er jo egentlig ikke nogen ulykke. Altså, jeg tror, det er 9 ud af 10 af dem, der falder ud til arbejde, uddannelse eller en anden form for offentlig forsørgelse. Ja, det er egentlig også derfor, jeg spørger dig, hvorfor du egentlig gerne vil lave den om, fordi det virker som om, at du i virkeligheden synes, at den faktisk fungerer meget godt, og i øvrigt måske oven i købet i en tid, hvor ledigheden falder, giver den god mening? Jamen, der er jo 2 grunde til det. Altså, det ene er, at der er nogle skønhedsfejl, dem har vi lige talt om, altså at der er tilskyndelse nok til at tage kortere beskæftigelse, for eksempel. Det andet, det er den politiske nødvendighed. Altså, den her dagpengereform har jo reddet den tidligere regering som en mare, og er blevet en slags spøgelse i dansk politik. Så alene af den grund er det jo vigtigt at få det her spøgelse manet i jorden. Og det kræver, at vi får lavet de justeringer, der skal til, og også at vi får gjort det hen over midten. Det synes jeg ligesom er en given ting, at det skal ske hen over midten, så vi kan få lagt det til side. Også fordi, at jeg har så sagt til arbejdsmarkedets parter, at hvis vi får løst det her problem, så vil vi meget gerne i gang med at genskabe det, der engang var en dansk tradition, nemlig trepartsdrøftelser. Fordi vi har altså udfordringer, vi kun kan løse sammen, om hvordan sikrer vi, at flere unge får en faglig uddannelse. Det handler om praktikpladser. Hvordan sikrer vi, at vores virksomheder har adgang til den rigtige arbejdskraft? Også nu, hvor beskæftigelsen begynder at stige, ledigheden falder, man rundt omkring begynder at melde om flaskehalsproblemer, plus en lang række andre ting. Til sidst så vil jeg foretage ordentligt spring, fordi du sagde i din tale, at når vores nu snart hjemtagende F-16-jager, som har gjort tjeneste i den nordlige Irak, igen skal på vingerne i kampen mod islamisk stat en gang næste år, så er du klar, så er regeringen klar til at overveje et bredere mandat. Hvad betyder det? Ja, det betyder jo, at hvis den alliance, vi deltager i på det tidspunkt, fordi man kan jo håbe, at der er fundet en politisk løsning inden, det vil jo altså være det allerbedste, har brug for et dansk bidrag, der rækker ud over Irak, altså også rækker ind på syrisk territorium, så vil regeringen være åben over for det. Det er det, det betyder. Hvorfor den tilkendegivelse i dag? Jamen fordi, at den internationale koalition jo har det her fokusskifte, at ISIL står ikke kun i Irak, står også i Syrien. Og det der problem skal jo simpelthen løses. Fordi ligesom at jeg ikke kan løse det danske flygtningeproblem alene ved danske regler, men har brug for EU-regler, så siger det også sig selv, at EU kan heller ikke løse den her problemstilling alene, hvis ikke vi får gjort noget ved Arnestedet, altså konflikten i Syrien. Og der skal vi da være klar til, som et lille land, der lever i den her komplekse verden, til at yde vores bidrag. Og hvis det er, at vores militære bidrag rækker ind i Syrien, så er vi åbne for det. Det er vi i øvrigt også med det radarbidrag, vi sender afsted nu. Fordi den radar, vi sender afsted, den altså, rapporterer jo ikke kun ind fra ikke Irak. Nej, altså, det gør den i sagens natur jo ikke rent teknisk, men det er jo ikke sådan, at vi kun ligesom bruger de oplysninger, der kommer fra Irak. Vi stiller jo oplysninger til rådighed også for det syriske territorium. Der har jo de seneste uger og måneder været sådan en forstærket debat om det, der hedder sikre zoner i Syrien, som et eller andet omfang kunne fordre det, der på amerikansk hedder boots on the ground, altså soldater på landjorden i Syrien. Vil det i givet fald også være noget, man var klar til at overveje i den danske regering? Nej, altså jeg har eller sådan en spændstig fantasi, men den rækker ikke til, at vi skal levere noget dansk bidrag på landjorden i Syrien. Vi har et bidrag i Irak, hvor vi træner soldater. Det er et fint bidrag. Vi har nogle radar, der både dækker Irak og Syrien, og det jeg siger i dag, det er, når vi sender kampflyene igen,
afsted igen, så skal vi sætte dem ind der, hvor det militærfagligt giver mest mening, og ikke på forhånd sige, at det kan ikke være Syrien. Men vi skal ikke have tropper på jorden. Heller ikke hvis, som du startede med at sige, alliancen er et sted i sin kamp mod Islamisk Stat til foråret og til næste efterår, hvor det ønske måtte opstå, hvor den korridor ind i Syrien med mulighed for at lave sikre zoner måtte opstå. Det kan jeg ikke se for mig. Altså, jeg vil jo meget gerne kunne se en udvikling, hvor der kom sikre zoner. Og jeg vil også jo gerne kunne se, at Danmark kunne være med til at understøtte det med vores F-16 fly. Men jeg kan ikke se for mig, at vi har danske tropper på landjorden. Det er jo også en refleksion over, hvor mange ressourcer skal vi lægge i det her. Så det kan jeg ikke se for mig. Lars Løkke Rasmussen, tak skal du have.